Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag sidder vi simpelthen inde på en server, der hedder Mario PvP. Jeg ved ikke, om I kender den. Det er en rigtig fed server. Mig og et combo dragon, vi har tænkt os at lave en... Ja... Eller sidste video. Han blev trollet i min sidste video, hvor vi så spillede i CS. Han er med herinde, og vi har tænkt os at lave en serie inde på Mario PvP. Sådan... Kid PP, så ja. Jeg håber, det bliver really nice. Ja, jeg er ikke sådan den bedste PP, men... Ja, Markus, han er heller ikke særlig god til PP. Han er egentlig really noob, men ja, det kommer vi nok også lidt mere ind på hen ad vejen. Jeg har tænkt lidt på at sætte noget hack til Markus, skal vi ikke det? Ej, altså noget bruger man ikke på YouTube, vel YouTube? Så tror Markus bare, at vi hacker. Dude, lige ud for spawn og så ned. Der er nye til jer, hurtigt. Jeg er død. Nej, du gjorde fandme ikke. Nej, jeg løgner. Han er der stadigvæk. Jeg står og slås mod ham nu. Han er der stadigvæk, dude. Nej. Jeg dør. Fuck, jeg døde. Nej, fuck off! Fuck off, idiot! Åh, for helvede, hvorfor der... alle sådan nogle fucking enchantede nogen. Jeg gider ikke bruge alt mit enchantede gear. Det er David. Man kan godt skyde ham med pile. Vi kan bare ikke slå på ham. Man kunne også godt gå ind på serveren, der hedder Badline, dude. Kender du den? Fuck af, dude! Fucking god bagkombo. Du dør, dude. Og så fik jeg ham der den anden, dude. Hvor du dårlig, dude. Hvor du dårlig. Hvor er du henne, dude? Oh fuck, der er en, der hedder Sofie. Hun skal bare dø. Hallo, hen ved vandet, hen ved søen, hen ved dit. Hun er virkelig low en... hun er sådan 1 HP. Ja, nu er hun så sådan halvvejs, helvejs væk. Fuck, han hacker ham der, mand. Ahem.
Hvor mange penge har du, dude? Nej, fuck, der var en, der fik mig med bue. Jeg fik en vildt god combo mod ham. Jeg havde et halvt HP, og så, eller et helt HP eller sådan noget, og så skød han mig en gang med bue, og så dræbte han mig. Ja, dude, det vidste jeg godt. Jeg enchanter lige mit svær. Sådan der. Sådan. Sådan. Jo, jeg har lige enchantet den. Det har jeg. Jeg enchantede Fire Aspect og Fire Aspect og Sharpness. Så skal jeg lige have flame på min bue. Nu har jeg flame på min bue, nu har jeg ikke flere penge. Eller har jeg? Nej, har jeg ikke råd til punch. Fuck, han har... jeg har 5 svampe, dude. 55 svampe, mente jeg. Nej, det har jeg ikke, dude. Jeg døde, dude. Dude, hvad laver du? Du hjælper mig jo ikke engang. Jeg har ikke flere penge, på grund af, at du skulle til at spille tid på enchant. Idiot, mand. Der er en bag dig. Dræb ham nu, dude. Dræb ham nu, dude. Vi fik dem. Hey, jeg har en random key. Jeg skal bare bruge den, så jeg ikke... jeg rankede også op, fordi jeg er level 7 nu. Før var jeg level 6. Jeg skyder efter David. Han skyder efter mig, han kan bare ikke ramme. Nej, en idiot, mand. Stop nu igen, David. Fuck ham. Ja, og jeg havde 15... Nej, 5, 4 eller 5 svampe på mig. Og det er jo lige meget, om det er mange. Af hvem? Døde du bare? Lol. Kom du ikke til at skrive suicide? Jeg kan ikke skade ham der. Han sidder... Lol, der er en, der sidder i jorden, Markus. Han sidder decideret på jorden. Man kan ikke slå ham. Ja. Og oh, sorry YouTube, jeg ikke siger så meget til jer, men jeg er ikke sådan den bedste PvP her. Lol, au, dude, au, dude. Jeg dræbte dig. Fuck, kom der, han har en killstreak på 130. Jeg kan ikke engang få en killstreak på fucking 5. Det kan du heller ikke, dude. Ja, en gang. For helvede! Det er også fordi, der er 1000 millioner mennesker på en gang, der går efter en. Det er fuck nederen. Hvor langt den er. Det ved jeg sgu ikke. Jeg gider heller ikke vide, hvor langt den er. Jeg filmer bare til, jeg ikke gider at filme mere, og så... Ja. Jeg skal lige mig, hvor langt den er.
Ja, det får jeg lyst til hele tiden. Men jeg gør det ikke. Så havde jeg kigget ham. Det mener jeg. Hvis han jumper en fuld Mario, så kigger jeg ham. Og så dræber jeg ham. Ja, sgu da, mand. Det er det værd. Nej, så går vi to efter ham. Sharpness 1. Svær. Det er spild af penge, når du kan få Sharpness 4. Nå. Au. Åh, oh, fuck, han har et godt svær, ham her. Au, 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 au. Han havde et godt svær, ham der. Det ved jeg. Det er fucking billigt. Det er det måske. Han sidder der stadigvæk, ham der var Chico. Eller hvad fuck han hed. Hvad level er du, Markus? Jeg er kun level 7. Hvor mange kills har du? Jeg prankede dig før. Jeg har kun 82. Er der? Jeg kommer, dude. Dude, jeg er lige bag dig, jeg er lige bag dig. Jeg har heller ikke rigtig noget liv, så jeg kommer også. Er det ikke en admin eller et eller andet? Au, fuck. Det skulle jeg aldrig have gjort. Der var... Var det dig, der skadede mig? Hvordan kom du op på taget, dude? Au, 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 au! Hvordan kom du op på taget, dude? Hvordan kom du op på taget, dude? Hvorfor kan du ikke bare svare på mit spørgsmål? Det gør alle mennesker, jeg får stress af det. Fuck, jeg fik bare lige... Ud i de blå to svampe. Nej, det var sgu da ikke. Hvad? Hvad gjorde du, dude? Stop lige. Hvad gjorde du? Du hacker.
Hvordan kom du derover? Stiller så bare her, og så teleporterer man bare. Det lignede bare, du teleporterede, mand. Fordi jeg ikke kunne se, du bevægede dig. Au, stop. Stop, Markus. Fuck dig, dit svin. Nu døde jeg jo. Fuck, jeg hader dig. Jeg gider ikke snakke med dig. Du er en fucking idiot. Du gør det der hele tiden. Jeg har ikke gjort det. Jeg har skudt dig én gang. Jeg beskyldte dig ikke for at hack. Jeg sagde, det lignede du hack. Havde hack. Jeg sagde, det lignede du teleporterede. Sorry, YouTube. Jeg ved godt, I skal høre på en lille klam idiot. Men det kan jeg ikke gøre for. Ja, dig. Åh, for satan. Med hvad? Fordi jeg sagde, du sørger på dig. Var det fordi jeg sagde, du sørger på dig? Ej, jeg skulle have gjort det, når du gik ud i Luigi gear, eller Mario gear, eller et eller andet. Ja, hvis du sætter, hvad hedder det? Hvis du sætter, du sørger på mig, så dræber jeg mig med mig selv. Nej, så dræber jeg mig med vilje. Så begår jeg selvmord. Ja. Du har den på dig hele tiden. Indtil du dør. Men du vil jo også dø alligevel af en eller anden. Nå, var det ikke også ved at sige, at du er en lille bangebuks, Markus? Hvorfor skriver du mit navn i chatten? Du prøver at lave dusør på mig. Jo, du gør. Det er fordi, du måske ikke har penge nok. Hvor mange penge har du? Jo. Man kan sætte den, du søger på... Du kan godt sætte en dusør på 100. Du skal højre klik, og så skal du trykke ned på det der hoved dernede. Hvor mange penge står der? Ja, så... Ja, det er fordi, du har trykket så mange gange. Så gud, og så gør det igen. Ja. Jeg gør bare din, hvad hedder det? Du ser højere og højere. Hvad?
Ja, fordi du bruger caps. Eller noget. Ja. Jeg sparer op til penge, og så i morgen, så laver jeg et udstyr på dig på 10.000. Men. Nå, jamen jeg vil også bare sige tak, fordi I så med på den her video. Og gå ned og smid et like og en subscribe, og så håber jeg, hold din kæft. Gå ned og like og subscribe.